Hej, jeg hedder Lærke, og jeg vil bare lige starte med at sige, at kvaliteten er rigtig dårlig, fordi min iPhone den er gået i stykker. Men jeg vil bare lige sige, at det ville være rigtig fedt, hvis I gik ind og likede og søgte lidt på Facebook om mig. Jeg hedder Lærke Vibeke Nissen, og I kan lige skrive en sms til mig, eller en besked om et eller andet på Facebook. Og så det var min veninde. Og så kan I lige skrive til mig, og så skal jeg nok blive venner med jer. Men I kan lige sende en venanmodning og sådan noget. Det er bare nice. I sender også bare en venanmodning. Nu skal vi også lige sige noget til mig. I sender mig bare en venanmodning. Okay, det er Mathilde, min veninde, som hedder Mathilde Emilie Petersen. Og hun vil også gerne have, at I lige går ind på Facebook og søger på hende. Hvis I vil. Og vi har også en YouTube, og så har jeg en blog. Hvis I går ind og søger Lærke Nissen på blog Delete, er det ikke det, det hedder? Hedder det ikke Delight? Delight. Eller noget, whatever. Så har jeg også en blog derinde, der hedder Lærke Nissen. Men ja, ha' det nice. Hej. Min iPhone er